det jeg får ud af det, er ikke lige så fedt, som i momentet at spise den Kinder Maxi, jeg drømmer om. Nej. Kinder Maxi, der sætter hun også på spidsen. Kinder Maxi smager jo så godt. Det har aldrig smagt det. What? Nej. Jeg kan ikke lide Kinder. det har jeg ikke gjort. Det er mit allermest yndlings. Nå. Ja. Okay. Velkommen til Radio Rudolf og programmet I spejlet med. Jeg hedder Andrea Elisabeth Rudolf. Min gæst i det her afsnit er Amanda Collin. Du kender hende måske fra film som En frygtelig kvinde og Bastarden, eller tv-serierne Raised by Wolves og House of the Dragon. Amanda udmærker sig som en skuespiller af verdensklasse og har flere prestigefyldte priser under bæltet. I dag der spiller hun dog ikke skuespil. Vi skal nemlig tale om, hvad hun ser, når hun kigger sig selv i spejlet. Kom Amanda, vi skal sidde her foran det her kæmpe store spejl. Værsgo. Og kig. Værsgo og kig. Der er lidt vand. Tak. Der er også lige et glas champagne. Ja, det er lækkert. Lige boble. Mm. Og så skal vi sidde her foran det her enorme spejl, hvor vi filmer igennem. Og her skal vi sidde og tale om, hvad vi ser. Så tak, fordi du vil sidde i spejlet med mig. Tak fordi jeg er med. Når du kigger dig selv i spejlet, Amanda, du er dukket op i dag uden make-up også. Ja. Når du kigger på dig selv, hvordan er det så at sidde foran sådan et stort spejl og se på dig selv? Jeg er ret vant til at kigge mig selv i spejlet, fordi jeg tit får lagt make-up i forbindelse med mit arbejde. Men jeg tror, når man sidder her lige nu og kigger mig selv i spejlet, så er det måske med lidt andre øjne. Altså tit, når jeg kigger mig selv i spejlet, så er jeg lidt ligeglad. Så hvis vi sådan kigger for at lægge mærke til, hvordan mit ansigt er, som hvis jeg skulle se en fremmeds ansigt, så er det jo meget sjovt. Så hvad ser du? Jeg har for eksempel ret sådan store øjne, det ved jeg ikke, det har jeg ikke lige lagt mærke til før. Og synes jeg også, jeg har meget fyldige læber af en eller anden årsag. Har jeg ikke det? Jo. Jeg har sådan meget gode læber. Så har jeg fået sådan nogle små søde, altså det hænger lidt her oven på øjnene. Og det har jeg faktisk ikke lige set før nu. Der kan man jo godt gå rundt med sådan en indre billede af sig selv og spejle sig i andre 23-årige på gaden. Og så lige nu kan jeg da godt se, at det er sådan... Andre 23. Du er... Jeg er 38, så jeg er Ja. ikke 23, men altså sidst jeg kiggede mig i spejlet, der var jeg 23. Jamen det kan da godt. Det er jo noget med de der øjne, man kigger ind. Ja, det er det, ikke? Jeg synes, jeg har en meget god dag, altså ansigtsmæssigt. Ja. Ikke? Skal jeg sige noget om, hvordan jeg ser ud, eller hvad? Nej, men jeg tænker bare sådan, det er jo bare meget sjovt at se, hvad det er, du ser. Du ser dine øjne, og du ser så ser du det der, du synes, der hænger en lille smule, ikke? Ja, så ser jeg dem her, altså, som jo bare er sådan, hvad kan man gøre? Det er jo bare sådan, det er. Altså, jeg lægger mærke til, at også dine øjne, din mund og du har en meget god glød, synes jeg, og så dine bryn og sådan. Altså, du har sådan... Du ser lidt sej ud i dag, synes jeg. Ja, jeg ser også lidt glinsende ud, ikke? Ikke glinsende, synes jeg. For mig er det glinsende, det kan godt få sådan negativ. Ja, ja. Jeg kan godt lide god. Ja, det er måske også håret. Altså, jeg har lige fået nyt hår til sådan en her rolle. Du har altid nyt hår. Ja, jeg har altid nyt hår. Du har virkelig altid nyt hår, synes jeg. Ja. Og det siger jeg, fordi jeg kan lige så godt sige, som det er. Vi er næsten naboer. Ja. Vi bor lige i nærheden af hinanden, så vi ser hinanden ret tit. Ja, vi gør det. Gør det. Og du har tit nyt hår, og nu er det så igen en rolle. Og altså, du er jo skuespiller. Jeg er skuespiller. Og det er dit arbejde. Så du lever jo egentlig til dels også faktisk af dit udseende jo. Altså selvom det at være skuespiller jo også er andet end udseende, men der er jo meget, man skal... det er jo også replikker og sådan noget, men det er jo også det meget første, man ser. Ja. Ikke? Det er jo meget udseende, ja, faktisk. Ja. Hvordan er det?
Altså måske i forhold til at kigge sig selv i spejlet, er det jo bare noget, jeg har været vant til længe. Jeg kan huske, at jeg var til sådan et skuespilkursus, der var 28 måske. Og hvor man skulle kigge på sig selv i de scener, vi havde lavet. Og alle var sådan, prøv at se mig, jeg er også bare så dårlig at stå. Og så sagde hun bare rigtig kort og kontant, altså du ved, bare sådan, kig på dig selv og bedøm dig selv. Altså det er ligesom det handler om, og det er det, du lever af. Så det er jo lige så godt at komme i gang med. Og så var jeg sådan, nu er jeg. Så jo mindre jeg ligesom ser mig og hele min historie og alt muligt. Altså når jeg kigger mig selv i spejlet, ser jeg faktisk bare sådan en hud og nogle øjne bagved, og jeg lever. Hvem ser du? Sådan, altså det er det, jeg ser. Det er jo, altså jeg ser ikke så meget sådan, Amanda, jeg sidder og kigger mig selv i spejlet. Jeg kigger mere bare for... Med nysgerrighed, eller hvad? Sådan en... Jamen, altså for eksempel så har jeg lige fået sådan en ting, der hedder Hint of Summer af en ret god veninde, som jeg bruger tæt på. Og jeg var sådan, den gider jeg sgu da ikke at bruge, fordi jeg elsker bare farve altid. Det behøver jeg da overhovedet ikke. Og så kan jeg godt se nu, når jeg sætter mig ned, sådan, det kan da godt være, at den... Lidt farve. Lidt glød. Lidt kan jeg godt lige bruge den, tror jeg. Men når du sådan kigger dig selv i spejlet til daglig, og går ud på badeværelset, sådan, altså, er du sød ved dig selv? Ja. I det spejl? Ja. Jeg har på et tidspunkt, jeg har været meget glad for sådan noget selvhjælpsbøger og alt sådan noget, fordi jeg tror måske sådan, i dag vil det vel nok være kategoriseret som en depression, da jeg kom hjem fra New York, hvor jeg havde studeret på skuespilskole og virkelig fundet mit kald og haft det så sjovt. Og der var også noget ved at gå på skole med inden for det felt, som man virkelig er vild med, som er, at man laver det hver dag. Altså du så ligesom op, og så er der fag, og der er en rutine i at lave det allersjoveste, du overhovedet kan forestille dig. Og når det så stopper ret brat, så er det jo sådan en ret mangelfuld situation, man går ind i. Ja, det er tomt. Det er tomt, og der havde det måske ikke så super godt, da jeg var færdig med det. Og så fandt jeg sådan en Louise Hay-bog, som hedder Heal Your Life. Ja. Som simpelthen er sådan noget med, man skal tale pænt til sig selv, og tanker er vaner, og man er ikke sine tanker. Det var ligesom den første bog, jeg samlede op i forhold til, at, som jeg sagde også før, at jeg ikke nødvendigvis er alt det kød og blod, jeg ser foran mig, men der er også alle mulige energier og alt muligt univers inden i mig, som lige så godt kan skinne igennem det, jeg ser i spejlet. Selvfølgelig. Og den hjalp mig meget. Og siden da, jeg tror, jeg var 25 eller 26, der har jeg øvet mig. Hvad skulle man for eksempel gøre? Kan du komme med et eller andet eksempel? Jamen, man skulle bare tale pænt til sig selv. Det var virkelig godt. Altså, hvis man ikke har læst bogen, og så man tænker, okay, det der, det er virkelig... Så en konkret ting, det er sådan, jeg altid har virkelig været streng med mine ben. For eksempel, fordi jeg synes, de var tykke. Nej. Jeg er gammel model også, skal jeg også lige sige. Yes. Så det er sådan, når man starter som model, når man er 15-16 år gammel, og sådan en pindemenneske, som jeg jo i virkeligheden stadig er, men bare med lidt ekstra voksenfedt på, så kom der sådan en skævvridning ind i, hvordan jeg synes, min krop skulle være. Og så da jeg var 25, det er så 10 år, hvor jeg er gået rundt og ligesom været sur på min egen natur. Det er jo ret strengt. Ja, hvad var der med dem, synes du? Jamen, det ved jeg ikke. Tykke? Jamen, altså du ved, det er sådan noget, mange kan jo også have det sådan noget thigh gap og sådan noget, altså det eksisterer jo stadig på Instagram. Det mellemrum, space, der er, hvis du står med samlet ben, altså så skal der være lidt plads. Ja. Altså luft mellem knæ og tidskone, faktisk, for at sige det, som det er. Ja. Selvom du står med samlet ben. Ja. Så må lårene ikke røre hinanden. Nej. Det tror jeg kunne, da jeg var sådan noget 13. Jamen, det er der jo også. Altså, nogle gange så får jeg sådan en grineflip over, at at der er en, altså, at skønhed og sådan nogle ting, eller kropstyper, udspringer i sådan top 1% af
befolkningen. Altså, det er jo kun dem, der er modeller. Ja. Det er jo på en måde ret strengt at ligesom sætte det som standard. Det vil sige, at alle firmaer, der eksisterer overhovedet nogensinde, skulle være Apple og Google. Det er det samme, som at sige det samme. Det er jo strengt, ikke? Ja. Et andet firma må jo også godt eksistere. Ja, det er meget fredet. Okay, så helt konkret, så var jeg sådan, hver morgen jeg begyndte, så var jeg sådan, okay, det er et godt sted at starte, for det er virkelig sådan indgroet had, ikke? Som jo i virkeligheden kommer af, hvad kommer det af? Det kommer af vane, altså det kommer af mange af noget, som så ændrer sig, og så vil jeg ikke have ændringen, og det vil sige, at jeg bliver sur på den, og så taler jeg dårligt til den. Yes. Det kan jo ske i mange henseender. Ændring. Min øjenlåg har altid siddet her. Nu er der noget, der hænger. Jeg vil ikke have det. Jeg er sur på det. Det er jo en underlig mekanisme i menneskedyret, egentlig. Men var det det, der stod der i den bog med de lår? Det blev så begyndte jeg bare at tænke, okay, det er et godt sted at starte. Og så begyndte jeg bare sådan at være sådan, når jeg smurte creme på, for eksempel. Ja. For det første begyndte jeg at smøre creme på. Yes. Også på lårene. Jeg har altid kun underbenene på en eller anden måde. No. Og så var jeg sådan, smukke lår. Altså, som at tale til et barn. Sagde det højt. Smukke lår. Hvor er I dygtige. Tænker, jeg kan gå med de her lækre lår. Fordi du havde besluttet dig for, at nu skulle du elske nu er det bare, nu skal de bare have kærlighed. Det er jo så, når jeg tænker over det nu, lår, faktisk. er det jo så forbudt og tarveligt at tale grimt til sin krop. Prøv. Du vil jo aldrig gøre det til et barn, til en baby. Altså sådan, jeg kan få det helt dårligt over det. Altså. Så ja, det ligesom startede med der. Og så fik jeg det bedre med. Altså, så du gjorde det hver dag, og så blev det ligesom bedre? Ja. Du accepterede dem? Ja. Altså, Hvad hed den bog igen? Helbred dit liv. Helbred dit liv. Så kan man ligesom låne den. Så har jeg også for eksempel hørt, at det er det samme, når man kigger sig i spejlet, så kan man smøre creme på og sige, hvor jeg er blevet gammel, eller puha, hvor jeg havde de her rynker, eller et eller andet. Man kan også bare sige, evigt ung. Hvor er jeg pæn. Hold da op, hvor er det smukt, det jeg ser. Nej, hvor er det flot. Jeg kender de var lige noget mere creme derovre. Men tænker du, når du ser en voksen kvinde, 60, der har levet et liv, tænker du så, en gammel hud, eller sådan et, altså, tænker du, evig ung vil være bedre? Nej, man kan sige, min kærlighed til at bare have det rigtig godt startede, da jeg var 25. Og den er ikke stoppet. Nej. Så det vil sige, nu er jeg 38, og jeg elsker alle mennesker sådan ubegribeligt højt. Altså også der, hvor mange måske siger, at det vil være at gå skridtet for langt. Ja. Vi skal ikke nævne nogen. Fordi så kan jeg altid finde sådan... Jeg kan altid finde noget smukt i... Ja, altså... Det er et fantastisk mindset, jo. Jamen, hvis man tænker på den der tegnefilm Sjæl, ikke? Soul. Så kommer jeg kommer altid til at tænke på, at ligegyldigt hvilket hylster, så er det jo altid bare en sjæl, der er hoppet ned i et lille barn, som er vokset op og blevet til et eller andet resultat. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at det er et resultat af mange ting, og mange påvirkninger. Det er meget rummeligt. Ja, min mand siger også, det er sådan, han er sådan, jeg ved ikke, om jeg nogensinde kommer det. Nej, det gør jeg heller ikke, men altså, det lyder meget rummeligt, og det lyder dejligt, og det er fantastisk. Det er i hvert fald sådan dejligt at bo i. Ja, det tænker jeg. Ja. Det der med udseende, og hvordan det påvirker en, og når det er sådan, at man er skuespiller, og så skal man kunne se ud på mange forskellige måder, tænker jeg. Altså, er der sådan, når du så spiller en rolle nogle gange, eller sådan, tænker bare, hvor er jeg bare pissegrim i den der rolle hele tiden, eller sådan, altså er det, hvordan det er jo det at se på sig selv, det der med? Altså, det er jo faktisk min drøm at være så grim som muligt, ikke? Altså, eller få lov til at være så autentisk som muligt på en eller anden måde. Så det der med sådan et kamera, der går sådan helt tæt på dig, og man kan se alt det, som jo egentlig er rigtigt, som hvis det ikke var make-up'et. For eksempel de her linjer her, jeg har her, den er lidt tynde. Hud, der bliver ældre. Og sådan se det i en film. Ja. Og sådan på et kæmpe lærred.
Altså, jeg tror også, der er gået noget aktivistisk i forhold til udseende i gang i mig, i mit fag som skuespiller. Som siger, at okay, jamen mit udseendes idol er for eksempel Willem Dafoe. Altså, jeg elsker at glo på ham, og det er måske det mest rynkede menneske, du overhovedet kan finde. Altså, han har så mange furer og ting, der foregår i hans ansigt, og jeg kommer fra en generation, hvor at mange af de skuespillere, som jeg er vokset op med, har endt med at få lavet et eller andet i ansigtet. Ikke? Ja. Altså ikke vokset op fysisk med, men vokset op med at kigge på. Ja. Og det kan jeg ikke forstå. I forhold til det, jeg lige har sagt om kærlighed til mennesker, og kærlighed til sig selv, og at eje forandring og sådan nogle ting der, så tror jeg også, at der er et eller andet på spil. Ikke at der nogensinde er nogen, der kommer til at lægge mærke til det, men jeg gider i hvert fald ikke lave noget med mit ansigt, og jeg vil da elske, hvis jeg også blev filmet lige så tæt på som Willem Dafoe. Og man er jo nødt til at være med til at vise forandringen. Være den forandring, man gerne vil se i verden. Det er da klart, at så kom jeg ind, og så skulle jeg lave et self-tape til et eller andet. Og det var fint nok, rollen måtte gerne være mellem 30 og 40, det var egentlig fint nok, og jeg var lige landet fra en lang... Hvad betyder det self-tape? Du skulle lave, det betyder, at man får en rolle, og så skal man filme det og sende det afsted til... Det er sådan en casting. Okay, hvor man selv lige har filmet det. Ja, det er egentlig sådan lidt strengt, fordi jeg føler meget, at roller er lige så meget, energi og kemi mellem dem, man skal arbejde med. Og, du ved, jeg hørte lige et interview med Cate Blanchett, hvor hun siger, jamen altså, når det er, man siger ja til en rolle og til en instruktør og det eller andet med, så siger man jo, så er det jo meget en stor beslutning i forhold til, hvem man ender med at gå i seng med creatively. Og det er en virkelig god måde altså det elsker jeg ved vores arbejde, fordi der er det sådan, der er en, der har en vision i forhold til en film, og så kan man gå ind som skuespiller og lægge sig fuldstændig flat ned og sige, brug mig som... Altså, jeg er et redskab i det her. Altså, brug mig til, hvad du har lyst til. Jeg er så ligeglad med mig selv inde i det her rum. Jeg vil gøre alt. Ikke? Og det er meget, meget sjældent, det sker, og det møde sker. Det sker næsten kun, når man er Cate Blanchett, ikke? Og, altså, men det er i hvert fald rigtig... Det er en stor tryghed, tænker jeg også. Ja, og tit så er der jo også nogle gange, hvor man bare skal gå på arbejde. Altså hvis du laver en humorserie, hvor du har 8 dage som en birolle, så er det jo ikke der, man skal gå ind og lægge sig ned på ryggen og giftes kreativt med instruktøren. Så skal man bare gå på arbejde. Jeg skulle lave det der self-tape, ikke? Og så var jeg lige landet fra sådan en 8 timers fly, og jeg var sådan, fuck det, lad os bare lave det nu. Du ved, jeg kommer bare ind hos min agent og laver det, og jeg lavede det, og var sådan, ja, det er fedt nok, og så var det sådan, vil du lige se det? Og så var jeg bare sådan, det skulle vi aldrig sende. Men jeg så træt ud, altså men det var måske også noget med det, energien var træt, altså mine øjne var fuldstændig blodsprængt og sådan noget, altså så du ved, der er også jeg lagde bare mærke til, at det der ønske, jeg har om, altså, som jeg gerne selv vil se i verden, det er jo en proces om, at vi er mange, der gør det samtidig, og insisterer på det, og jeg ved det ikke. Jeg ved sgu ikke engang, om jeg skal være skuespiller om 10 år, vel? Så kan det jo være ligegyldigt. Det kan jo være, at jeg skal lave radio. Det kan jo godt være, du skal. Så udseende jo ligegyldigt. Men hvornår er du så... Altså, fordi det lyder jo ekstremt favnende og ekstremt accepterende, og sådan noget for dit eget udseende. Og nu har du lært at elske dig selv, og du smører creme, hvor du siger, at du er smuk, og så er du smuk. Ja. Men hvornår er du allergladest for, hvordan du ser ud? Altså, det er jo ikke, fordi jeg ikke kan blive begejstret over at få lagt en flot make-up, for eksempel. Eller... Vi har gjort endnu flottere. Jeg har lige fundet, skal jeg tage du har taget noget med. Du har taget en lille pose med. Det er godt. Altså, ej, det er godt. Du har taget mange sager med. Skal jeg starte fra starten? Det er jo ikke, fordi jeg ikke er begejstret for at pleje mit ansigt. Nej. Altså, jeg har bare ikke lyst til at sprøjte noget i det. Men derfor synes jeg, at meget det fortjener at have det godt. Og tror du bliver ved med at have det sådan... Altså, fordi, men du er jo også... Altså, lige nu så jeg bare tænker, at jeg har jo med min lille bekymringsrynke-ting. Ja. Den har du overhovedet ikke. Men det har jeg engang ladet mig fortælle, at det er også potentiale og uudnyttet potentiale. Det må du forklare. Jamen det er fordi, at jeg har altid
jeg tror, før jeg ligesom fandt ekstrem, hvad kan man sige, ro i bare at være den, jeg er, så tror jeg nogle gange, virkelig underligt egentlig, som menneske, at man er på en måde, og så har man en aversion mod den måde, man er på. Giver det mening? Altså man er sådan, jeg er sådan her, og et eller andet, og så kan man være sådan, men det er også for meget, og jeg skal også lige skrue. Altså man sammenligner sig så naturligt, og siger, jeg skal Men det handler også meget om, hvad man har fået at vide af andre udefra. Ja, det kan godt være. Ens forældre, ens kæreste, ens venner, altså hvad det er for en rolle, man har fået. Ja, men det har jeg i hvert fald, jeg har været utrolig sådan navlepillende, vil jeg faktisk kalde det, for det er jo ikke særlig gavnende for nogen andet end bare dårlig energi, at være sådan, måske jeg skulle være på en anden måde, end den jeg er. Sådan, hvorfor det? Altså... Men man kan jo godt øve sig i at blive bedre til noget. Altså for eksempel øver jeg mig i at være bedre til at lytte. Hvordan synes du, det går? Det går ikke altid særlig godt. Og jeg kommer også til at afbryde, og det gør jeg også i den her radio, desværre nogle gange. Jamen, det kender jeg godt. Men det vil jeg gerne blive bedre til, så det er jo ikke, fordi man kan jo godt blive bedre til noget. Eller hvad? Ja. Eller skal jeg bare sige, det er bare sådan, det er. Ja. Jamen altså, egentlig så... det kommer an på, om den et autentisk skift i dig. Altså, hvis... Ønske, altså om det er et oprigtigt ønske. Eller om det andre har lyst til. Ja, om det er, fordi du skal passe ind, fordi hvis Andrea Rudolph, som bare sådan afbryder alle mennesker, og bare er, som du er, så det gør sådan her. Fordi det er sådan, det elsker jeg jo. Du må altid komme ind i mit køkken, ikke at lytte. Ikke? Altså, så der... Men det er bare ikke alle, der er lige så... Jamen, der vil jeg også gå og sige, væk med dem, ikke? Så vil Christoffer sige, din mand, så vil jeg sige, nu kan jeg ikke klare med, at du skal gå. Nej, det tror jeg altså ikke. Nej, jeg ved det godt. Det var, fordi sagde han heller ikke noget derhen, måske. Ja. Så det vil være rummelig på den måde. Men... Nej, det er rigtigt. Men altså, i den... Jamen, det ved jeg ikke. Det er jo heller ikke alle mennesker, man skal være venner med. Nej, det er det ikke. Og ved du, hvad jeg har lært? Hvad? Jeg har lært, at det skal man nemlig ikke være, fordi 10% af alle dem, man møder, de bryder sig ikke om en. Det er da alligevel. Og 10%... Jeg tror med mig, der er det 5%. Og 10%... og 10% af dem, du møder, bryder du dig i virkeligheden ikke om, selvom men nu er du ekstra rummelig. Så... Men i virkeligheden er det bare sådan, at det er bare ikke alle, som man sådan umiddelbart måske lige bryder sig om. Men jeg tror også, og så skal man bare droppe det der med at vinde alle over. Ja. Ikke? Jo, men man skal også droppe at vinde sig selv over. Altså, det er jo dejligt med statistikker på den måde, i forhold til at være sådan... Jamen, det kunne bare ikke lade sig gøre, i stedet for at prøve at ændre sig selv hen mod den person, eller prøve at finde et eller andet godt den person. Altså, det lyder meget heldigt, når jeg siger sådan, at jeg elsker alle mennesker, men det betyder også, at jeg elsker også mennesker, selv når jeg ikke kan lide dem, så må de jo bare være et andet sted end hjemme i mit køkken. Men det har ikke noget at gøre, altså, de har jo stadig en værdig plads. De har en ret til at være her, ikke? Bare fordi jeg har en måde, som jeg godt kan lide at leve mit liv, og en humor, og alle mulige ting, som jeg sådan synes er fede at færdes i, så må alle andre former for væren jo eksistere gerne ved siden af det. Og så det er jeg også bare blevet bedre til. Men det er svært faktisk. Jeg har lige været på arbejde, hvor at vi skulle filme på en båd. Og det vil sige, at vi skulle alle sammen ombord på båden om morgenen, og så skulle den ud, og så kunne vi kun... Og sejlede rigtig ud, det var ikke bare en kulisse eller sådan noget? Nej, vi sejlede rigtig ud, og så kunne vi kun komme af båden om aftenen. Og det var virkelig en intens sådan personlighedsprøve i forhold til det der med, hvor meget, og det er meget smukt faktisk i mennesker, hvor meget alle alligevel prøver at mødes og går sygt. Altså, jeg har aldrig været så ulykkelig efter 2 uger på den der båd, som jeg var, som jeg har været længe, fordi jeg havde givet så meget af mig selv, og gået så meget på kompromis i alle mulige retninger. Så til sidst så var jeg sådan, jeg ved slet ikke, hvad der gør mig glad, altså. Og jeg blev nødt til at gå tur hver morgen i 1 time på stranden, for bare sådan at kigge ud på bølgerne og være sådan, okay, det er natur, det er bølger,
Det passer sig selv. Der er noget, der jeg kan genkende. Det er roligt. Altså, men tror du ikke, det er, fordi man i det der kompromis nogle gange, og især noget, der lyder så intens som det der, så overskrider man jo sin egen grænse en del gange, for hvad man egentlig synes, der er okay. Og når man gør det tilpas mange gange, så kan man ikke rigtig helt finde ud af, hvad der er okay. Så kan man jo ikke rigtig helt finde ud af sig selv altid, ikke? Nej. Og det kan man bare, på den måde kan man godt miste sig selv lidt. Man kan totalt miste sig selv. Ja. Prøv at tænke på børn, når man starter i skole og sådan noget. Det er derfor, det er hårdt. Ja. Altså. Jeg vil rigtig gerne tilbage til udseendet og bekymringsrynken, som jeg har. Som du sagde, at der var noget potentiale, unfulfilled et eller andet. Unfulfilled potential. Du har jo ingen... Jeg har haft. Jeg har haft 2. Og de er væk, og du har ikke fået skudt noget i? Jeg har ikke, der er ikke noget der. Jeg oplevede faktisk, at da jeg fik den der rolle som Raised by Wolves mother, så forsvandt de. Altså, fordi jeg simpelthen var så glad. Jeg synes, det var så sjovt at filme den serie. Og min familie var med, og der var en masse ting, der sådan klappede, og så forsvandt de. Så nu begynder jeg faktisk at lægge mærke til, når de kommer tilbage. Den kom rigtig meget tilbage der i England på uge 2, fordi man går hele tiden, der er sådan lidt i optagelserne på båden. Altså, ja. Men det er rigtigt. At du ikke har lavet radio længe, og du synes, det var så sjovt og sådan noget. Det kan da godt være, at der er en af de streger, der lige forsvinder med radio. Jeg er også blevet skilt, og så der er jo alt muligt. Børn, der skal samles op, og du ved, man vil ligesom gerne lykkes, så der er jo mange ting at tænke over. Ja. Så det, og jeg kan også se mine mere tydelige end andre, men hvad er det der med potentiale og ikke potentiale? Det ved jeg ikke. Det var bare en, der sagde, altså jeg tror meget på, at der er nogen, der siger en eller anden sætning, og så hvis man griber fat i den, og holder den fast, og den betyder noget for en, så er det jo ligegyldigt, så får den en betydning. Så er det ligegyldigt, om den står bag på en bus, eller på en t-shirt, eller et eller andet. Hvis den resonerer, og du har brug for den lige der, så er man sådan, okay, den holder jeg lige fast i. Og for men mig, der er jo nogle ting, der kan ses i ansigtet. Ja. Ikke? Jo. Altså sygdom, alder, hvor kan sygdom ses? Jamen det kan da ses, synes jeg, hvis man... Det oplevede jeg, der havde kræft, altså brystkræft, at jeg... For det første, så blev jeg bare sådan meget sådan indsunken. Ja. Fordi jeg tabte mig. Ja. Og jeg synes også, at jeg blev sådan... Nej, jeg synes egentlig ikke, at... Men jeg synes bare, at jeg følte mig bare halvdød, tror jeg. Så jeg synes, jeg kunne se det. Ja. Men til gengæld var jeg sådan meget mild at se på. Men jeg synes også, jeg blev gammel. Altså, jeg synes, jeg blev meget ældre på meget kort tid. Så når man oplever sorg, eller man oplever nogle udfordringer i sit liv, så kan det ligesom sætte sig på en eller anden måde. Ikke? Og der tænker jeg, du er jo, jeg hiver lige fat i klistermærket, og det er fordi, du har lavet sammen med din gode veninde og kollega, Marie Søderberg. Har I har et produktionsselskab? Altså, det kalder vi det, men det er bare fordi, vi laver ting, så det producerer vel ting. Det gør I da. Ja. Ikke? Som hedder Yes Mama. Ja. Yes ma'am. Men altså på dansk eller på spansk eller det er Yes ma'am, fordi det er fordi, det står for M-A-A-M og ikke M-A-M-A. Nej, det er fordi, det står for Maria og Amanda. Præcis. Ja. I har lavet det her klistermærke, og det handler om cyklus. Ja. Og jeg ved, du er sindssygt optaget af cyklus. Og jeg tænker bare, cyklus og ens menstruation, der er i hvert fald nogen, der får meget udslæt, bumser, alt muligt, at en cyklus kan ses i ansigtet. Hvad tænker du om det? Hvad er din oplevelse? Jamen, det ved jeg ikke noget om. Altså, det ved jeg faktisk ikke noget om. Jeg kan ikke se min cyklus i ansigtet. Nå. Jeg er vildt overrasket. Ja, det må jeg bare sige, fordi at du er, altså, dig og cyklus, det hænger fuldstændig sammen for mig. Men det er også, måske er det også, fordi jeg spiser utrolig sundt. Okay, det vil jeg spiser virkelig rent. Hvordan? Altså, og det er tilbage til det der med sådan, når du er skuespiller, du skal glo meget på dig selv og sådan noget, så er jeg sådan, ja, altså, og inden for det, så kan jeg godt lide at have det godt, og jeg kan også godt lide, at min hud har det godt. Så selvfølgelig er det jo nederen at komme med sådan en ordentlig bummer lige her, når man skal filmes, det er klart. Ja. Så hvad gør du? Så jeg synes altid, at min hud, jeg kan se på min hud, hvis jeg drikker nok vand, og jeg kan se på min hud, hvis jeg spiser nok grøntsager. Ikke? Jeg spiser ikke gluten. Det har jeg ikke gjort, og folk er altid sådan, er du allergisk eller sådan noget. Sådan, prøv bare at slappe af med at dømme og lytte efter. Altså, det startede jeg med, da jeg var 23 og flyttede til New York, og der var det rigtig nemt at erstatte sådan noget som pasta med
glutenfri pasta og alle mulige ting. Og da jeg så stoppede med det, så oplevede jeg bare, at jeg fik meget mere energi. Jeg har været træt, siden jeg var 14 år gammel. Måske nok også før, men det kan jeg ikke huske. Men hele min ungdom og hele min teenage-tid har jeg sovet over mig, ligget på en sofa. Og ja, der er også noget med, at man er ung og træt og sådan noget der. Men jeg var altid ugidelig. Jeg havde en ugidelig energi. Det kan jeg nok ikke gøre. Jeg er også bare dårlig og dum og tung og noget. Sådan en der energi. Og folk, der kender mig fra den tid, vil nok sige, det havde du ikke, men det var sådan, det føltes indvendigt. Ja. Og så holdt jeg op med at spise gluten. Var der nogen, der sagde det til dig? Ja, eller var det? Jeg boede sammen med Tatjana, som er et enormt pænt menneske, og var model i New York, og vi boede sammen. Ej, hende ved jeg godt, hvem er. Ja. Hun er sygt lækker. Ja, hun er så pæn. Hey, hende er vild med. Ja, hun skal også herinde. Ej, hun er lækker. Ja. Jamen, hun er så lækker, og jeg kan huske, at lige inden jeg skulle bo med hende, så var der en anden veninde, som sagde, måske du bare kan få lidt af hendes lever. Måske hun kan smide af på dig. Jeg kan da få det puden. Ja, og det gjorde hun jo så ved at sige, prøv lige at lade være med at spise gluten. Okay. Og hun sagde de bevingede ord, som jeg bed mærke i, som var, prøv det bare i 3 uger. Hvad er 3 uger resten af dit liv? Hvis du får det bedre, får du det bedre. Hvis ikke, så æd de fucking croissants og pizza, som du har lyst til. Ja. Ikke? Og, gælder det også surdejsbrød? Jamen, der er nogen, der siger, at surdejsbrød ikke bonger lige så meget ud på det. Det er undskyld, jeg afbrød. Nu afbryder jeg igen. Yes. Jamen, hun sagde 3 uger. Det vil jeg da sige var et interessespørgsmål. Sådan, skal jeg prøve det? Kan jeg undvære mit surdejsbrød? Altså, det kan jeg godt 3 uger. I 3 uger kan man jo alting. Ja. Altså, virkelig. Så prøvede du det 3 uger? Så prøvede jeg det 3 uger, og så oplevede jeg bare et kæmpe skift i min energi, i hvordan det var at vågne om morgenen. Altså, jeg vågnede ligesom udhvilet efter at have sovet. Der var en masse ting, som ændrede sig. Og så med det fik jeg en masse allergi, fordi man ligesom har bedøvet et eller andet. Ja, man har ligesom sådan, ens system har ligesom sovet ret meget, tror jeg. Og så da det var overstået, så nu spiser jeg ikke særlig, altså jeg spiser aldrig gluten, der har jeg ikke gjort i 10 år. Altså så lige sådan pasta, så du går ikke på italiensk restaurant? Men selv Manja har glutenfri pizza. Okay, og Manja til, altså nu skal det ikke være København Radio det her, men det er en meget dejlig italiensk restaurant. Det er fordi det eneste sted, jeg går ud, når jeg går ud 1 gang om året med min mand, så går vi på Manja. Ja. Ikke? Jeg har lige lavet en super god glutenfri pizza. Ja. Som, altså, den spiste du så selv? Den spiste jeg selv, Altså ikke at spise noget af. Den smagte du ikke. Nej. Men så det er muligt. Altså. Og så er det jo så er også men så du flotter ud, fordi det er en energi, det er igen en energi og et eller andet, men hvis du kigger ind i spejlet efter 3 uger uden gluten, hvad er forskellen så? Jeg vil ligne et hamster igen. Altså sådan virkelig, for mig der holder det meget på vandet i mit ansigt. Så en hævelse? Ja, altså meget hævet. Og så spiser jeg, nu er jo i forhold til det der med hormoner, man kan se det i sin hud og sådan noget, jeg spiser ikke sukker. Slet ikke? Slet ikke. Altså forarbejdet sukker? Du spiser frugtsukker? Jeg spiser frugtsukker, jeg spiser kokossukker. Mørk chokolade? Lavet på kokossukker. Eller også så tager jeg... Hvad med alkohol? Så drikker jeg champagne hjemme, ikke? En lille bitte smule. Ja, en lille bitte smule. Ja. Men jeg synes ikke, det er så interessant, faktisk. Altså, jeg synes ikke, det man får ud af det, er lige så interessant, som at have det fedt. Nej. Så sukkeret gør også noget for dit udseende? Sukkeret, altså... For det første kan jeg ikke forstå, at vi ikke snakker mere om, hvor fucked up sukker er. Altså, men der er jo sukker i så sygt mange ting. Altså, du der kan jo ikke gå ned. Jeg har prøvet på et tidspunkt som et forsøg at være sådan, okay, nu køber vi bagerbrød hver dag efter skole. Altså, kan jeg måske gå ned og købe noget i Føtex, og så have med i madpakken? Du kan ikke finde på hylden i Føtex, som ellers har ret meget brød, brød uden tilsat sukker eller sirup. Det for mig er det vildt. Vanvittigt. Det er ligesom, at du ikke kan gå ned og finde noget uden alkohol i. Altså, det er en tilsætning, som er ulækker for mig. Altså, og som jeg ikke giver mine børn. Altså, det påvirker deres blodsukker helt sindssygt. Også
de får slik hver fredag, og det er fint, og det er halvt rosiner, og så halvt noget hjemmelavet med kokossukker. Og så længe den går. Så længe den går. Det er godt. Men sukkeret gør det også, altså hvis det igen tilbage til spejlet, nu sidder vi foran det her store spejl. Hvad? Sukker påvirker din elasten i huden. Det vil sige, sukker går ind og spiser af det, der gør din hud spændstig. Okay. Så i forhold til, jeg kan da godt se, det er jo ikke fordi jeg, igen, helt heldig, det er ikke fordi jeg sådan aldrig spiser sukker. Det er ikke fordi jeg sådan ikke kan spise fredagsslik eller en is om sommeren, eller det gør jeg da også tit, og nogle gange gør jeg det også flere dage i træk. Og, altså, det er ikke sådan, men jeg kan bare mærke, det jeg får ud af det, er ikke lige så fedt som i momentet at spise den Kinder Maxi, jeg drømmer om. Nej. Kinder Maxi, der sætter du også på spidsen. Kinder Maxi smager jo så godt. Det har aldrig smagt det. What? Nej. Jeg kan ikke lide Kinder. Det har jeg ikke gjort. Det er mit allermest yndlings. Nå. Ja. Okay. Du tager den også helt ud i ulækkert så. Fuldstændig, men det er også fordi, jeg ikke kan styre det. Altså, jeg har ligesom et system, som ikke kan... Så jeg kan ikke stoppe. Okay, godt. Det kan du godt. Du kan godt gå ned til det. Ja, jeg er vildt god til at have ting liggende og ikke spise det. Ja. Vi skal tilbage til toilettasken, Amanda. Du har taget nogle ting med, fordi at jeg ved, at du engang har lært noget, som jeg virkelig godt kan tænke mig at vide noget om. Jeg starter lige med den her. Så nogle her ting kan jeg godt lide. Hvad er det, du sidder med? Det er sådan en lille rulle, som ruller. Det er en ansigtsmassage. Det ligner en deodorant. Det ligner med sådan en rulle plastik. Der er sådan en lille... Den er bare lille. Og så er det ikke en rosekvartskugle. En rosekvarts. Men det er, fordi jeg elsker sådan noget massage. Altså, jeg elsker ansigtsmassager. Ja. Men jeg går slet ikke nok til det, så derfor prøver jeg at give det til mig selv. Det kan jeg godt hjælpe dig lidt med. Kender dit hus, der har noget ansigts. Som også bor ret tæt på. Yes. Så har jeg lært sådan noget med, at man skal trykke herinde ved øjnene. Og, altså, det er drænage. Det er drænage, ja, lige præcis. Det gør jeg også ret tit. Altså, når jeg bare sidder og keder mig, fordi jeg ikke bruger make-up, så gør jeg sådan her. Man kan tørbørste, man kan lave ansigtsmassage. Det gør jeg, hvis jeg nu er i gang med at få en bums, for eksempel. Ja. Så tørbørster den, så forsvinder den. Nå. Jeg putter lige lidt bodyband på. Ja. Fordi at den så fordi man skal have noget fedt, ikke? Det er det. Så gør jeg men du har været til, jeg bliver nødt til at sige til dig, fordi jeg ved, du har været til face reading engang. Det var jeg engang, og prøv lige at fortælle, hvad det er. For dem, der ikke ved, hvad det er. Det er jo sådan noget, hvor man læser linjerne. Nu gør jeg lige sådan her, imens vi snakker. Meget. Nu masserer du din kæbe. Ja. Og har lige smurt lidt serum på. Ja, så kan man lige gøre sådan her med sine knor. Altså lige meget hvor mange sådan nogle ting, man finder, som kan gøre det ansigt og ruller og jadeting og sådan noget. Ja. Jo. Jeg var til face reading igen i et forsøg på, at der var nogen, der skulle fortælle mig, hvem jeg var. Til det. Jeg gør det også. Ja, jeg tager lige lidt. Det er så lækkert, ikke? Lidt olie, så jeg også lige, at man ser mit ansigt lidt, for det er dejligt. Og det er jo utrolig godt med alt det der, for der er så mange muskler i ansigtet. Jeg bruger en gouache tit. Nej, hun skulle fortælle mig, hvem jeg var, sådan så jeg ikke skulle selv finde ud af det. Ja. Men det er en, der kigger på ens ansigt og læser ens træk. Ja. Er det lidt ligesom en håndlæser? Ja, det tror jeg. Ja. Det tror jeg, det er, men i ansigtet. Mm-hmm. Og hun sagde for eksempel sådan noget med, okay, jeg har små ører. Jeg har faktisk utrolig små ører. Det kan du også. Det er også. Og så sagde hun, du kan godt være sådan en, der kommer ud for ulykker. Så for eksempel, når du er på teater, så pas lige på. Du skal ikke sådan springe over. Fordi du ikke kan høre, hvad der sker allerede med små ører. Måske, jeg ved det ikke. Er det sådan en elefant-ting? Altså, men det sagde hun i hvert fald bare, så jeg er sådan rigtig sådan, det er lige meget, det gør jeg bare. Og efter hun sagde det, så har jeg været sådan, faktisk, I må gerne lige sætte en ekstra stige på, så jeg er forsigtig her. Okay. Er det fordi, det går lidt hurtigt måske bare med dig? Ja, det går lidt hurtigt. Ja. Ej, den er også god, den du gør der. Niver der. Jeg simpelthen i mine kæber. Får en god glød op at spille her. Ja. Sidder op og ser vores ansigt. Så glød. Du har glød. Jeg bliver mere sådan noget rødmosset, tror jeg. Men det kan vi dække bagefter. Okay. Nå, og hun sagde det med ørerne. Så sagde hun det der med herinde, den der rynke, som vi har tænkt. Bekymringsrynken, den brynende. Den lodrette. Ja. Og så sagde hun, at jeg havde gode bryn, og det er godt, fordi at... gode bryn, altså store bryn. Lidt kraftige bryn. Altså store bryn indikerer, at folk faktisk lytter til, hvad du siger. Okay. Så der er noget... en form for magt?
Ja, det er der vel. I bryn. Ja. Hvad gør du nu? Nu putter jeg lidt foundation på. Bruger du foundation også? Det er sådan en virkelig mild en, kan du se her, ikke? Hvorfor bruger du foundation? Jamen, det er bare hvad gør det? Det er bare lige sådan for at jævne det hele ud. For at dække. Noget dækker man, noget fremhæver. Jeg synes egentlig bare, det ser flot ud. Kan du ikke se, det ser Jo, flot det er ikke, ud? fordi det ikke er flot. Sådan der. Den er nok for lys til mig. Den er lidt lys, men det er også en, der er blandet op med et eller andet. Den hedder noget med water. Glemte jeg at tage min eget make-up på. Okay, så min bryn, dem tegner jeg lidt op. Der har jeg den her. Hvad har du? Den har jeg lært. Er det den ser våd ud? Den er våd. Ja, den har jeg lært af en make-up artist. Er det en til at lave en streg med over øjet? Altså en eyeliner, du bruger til det? Det her Det er en bryn tegner, som gerne skulle tegne hår. så du tegner ekstra hår. Ja. Jeg er ikke så god til dem der, som man rærer i. Man kan også, altså jeg gør jo det, at jeg lige tager lidt øjenskygge, som jeg putter på først. Og så bagefter, så børster jeg det bare. Så jeg børster det værste væk, og så er der noget, der bliver siddende. Jamen, det har jeg også fundet vigtigheden af. Nu skal du nemlig se her, Andrea, sådan en god gammel make-up. Nu laver du som mig, du kan godt se højre. forskel. Jeg kan godt se forskel. Det var sådan noget, højre. Nu kører du så venstre. Elsker sådan nogle her make-up. Er du sådan, har du nogensinde plukket dine bryn, Amanda? Sådan pillet dem? Lavet tynde? Der var jo på et tidspunkt i 80'erne, skulle jeg lige til at sige. Har du normalt modebryn? Nå, der var der på et tidspunkt, hvor jeg både plukkede og barberede inden op ved næsen her. Altså mellem brynene? Ja. Men du har jo ikke noget det stopper jo med alder. Altså, med at vokse? Ja, gør det ikke det? Jeg ved det kommer i hvert fald ikke mere. Altså, der er, du har pillet dem ud så mange gange. Nu er der nøgent der. Ja. Jamen, der kommer jo sådan en prøve den der besættelse af sit udseende i teenagealderen. Jeg kan godt lide, når mine bryn bliver sådan lidt firkantet hernede. Sådan lidt firkantet herop. Ja. Lodret. Lidt firkantet inden for her, og så rund bue. Altså nu er det jo virkelig voldsomt det her, ikke? Jeg tror, hvis der var en make-up artist, der kiggede med, så ville det bare være sådan, stop. Hvorfor? Det tror jeg da ikke. Så har jeg købt sådan en her. Må jeg prøve? Som har den her også? Ja, du skal prøve. Jeg prøver det. Jeg har også en, som Men jeg mangler ligesom lidt hår inde ved brynet, lige altså sådan inde ved midten. Men det er også noget, der kommer med alder. Det kan jeg se. Min mor har for eksempel næsten ikke nogen øjenbryn tilbage, og det koster du det, synes. Det er nuttet. Så hun går også, min datter, hun siger sådan, lille mor, du er så nuttet. Og jeg tænker, okay, hvor gammel er jeg? Det er da mega nuttet. Jeg vil da gerne være nuttet. Det er da nuttet. Jeg er ikke så god til det her, kan jeg mærke. Sådan der. Jeg vil lige børste det væk, og man var kommet til at klatte for meget. Ikke? Okay. Jeg kan godt have lidt firkantet op foran. Det er meget store i det her lys, hva'? Men det lytter også meget til dig lige nu. Men den her, den har jeg også. Den kan også noget andet. Så når du lægger make-up, så kan du det her, fremhæve. Så fremhæver du bryn. Ja, så fremhæver jeg for eksempel bryn. Så er jeg sådan, okay, sådan der, så kom der bryn på. Så og det kan godt være. Det er, fordi du er glad for dem også. Det ser lidt voldsomt ud nu. Det kan vi godt blive enige om. Men det er vi lige glade med. Jeg vil også have nogen ligesom. Jeg vil også. Kender du det, man sidder og siger, jeg vil også have? Hvor meget spejler du dig i andre mennesker, Amanda? Altså, andre mennesker er hele min inspiration til min tilværelse, vil jeg sige. Jeg bliver kun inspireret af andre mennesker. Så du jeg har jo heller ikke Instagram og sådan noget. Nej, det har jeg faktisk læst engang om dig. Ja. At du engang havde en Instagram, og så lukkede du det. Jamen, fordi det genererer kun misundelse. Altså, det genererer ligesom ikke sådan, ej, hvor pænt, det vil jeg også prøve. Det genererer kun, ej, hvor nederen, hvorfor ser jeg ikke sådan noget? Okay. Jeg synes, der mangler noget i sanseoplevelsen for mig, for at blive oprigtig glad på et andet menneskes vegne. Over at de er ekstremt pæne, og deres ansigt er fuldstændig symmetrisk. Eller et eller andet. Det er jo bare, du kan ikke stole på sådan noget. Nej, men det er jo sådan noget filter. Men mit naive system kan ligesom ikke finde ud af, at jeg ikke kan stole på det. Plus, var det også meget energi, man skal bruge på at sige, ej, et flot... Jeg er mest misundelig over, så nogen har været ude og set nordlys, jeg ikke har set. Eller det er det. Nogen... Men tænk nu, hvis de bare har lavet det med en computer. Det her, det er ikke godt til mig. Det ser virkelig fjollet ud, faktisk. Jo. Må jeg låne Kirsten? Jeg har lige lært en hvad kan den her nede i bunden? Der er noget nede i bunden af den her. Som siger, at man skal sige til sine øjenbryn, når man laver dem, sisters, not twins. Yes. Det er ligesom de her præcis
Så det er jo en god... Kom Rette lige ud. Men jeg tænker, jeg skal mere på med den her. No. Ved du den her anden? Jeg ved ikke, om det skal jeg mere på. Okay. Men når du så ser andre mennesker, hvad er det så, du tænker? Nå, så kan jeg for eksempel tænke sådan, okay, jeg lærer jo også meget på mit arbejde. Hvis der er nogen, der har gjort et eller andet på mit arbejde. Lærer eller laver? Lærer. Altså i forhold til make-up. Ja. Men jeg snakker om, når du ser andre inspirerende, eller du ved, fordi man spejler sig i andre mennesker, man tænker, gider jeg også havde... Altså, fordi man kan jo godt mærke misundelse, selvom man ikke er på Instagram. Ja. Eller hvordan, du ved, jeg tænker... Altså, jeg er faktisk gået væk fra at mærke misundelse, så mærker jeg mere begejstring. En flot læbestift, eller hvor ser det flot ud, det der, eller... et eller andet. Eller tit så er det jo også noget, hvor ser hun flot ud, men i forbindelse med mimik og real life, kan jeg jo godt se, at der er sprøjtet et helt kilo Botox ind i ansigtet, som jeg ikke har lyst til. Altså, så behøver jeg ikke at blive misundelig på det. Nej. Eller et eller andet. Den her har jeg lige lært. Men hvem vil du gerne gøre dig flot for egentlig? Mig selv, tror jeg. Eller min mand. Altså, der er jo kæmpe forskel på, når jeg ser ud, som jeg gør mest. Og når jeg lige tager mig lidt sammen. Sådan her, det gør jeg næsten aldrig. Men du har nærmest ikke noget på. Og når jeg gør det, så bliver det ret flot. Prøv at se den her. Den har jeg lige lært. Det er sådan en under eye. Hvad kan den? Den det er sådan noget lys. Ja, prøv at se her. Hvad den gør? Altså, jeg tror ikke en lille bitte dåse med en lille... Prøv at se! En form for en lille... Hvad hedder sådan noget? En våd øjenskygge-agtig, som er helt lys. Den hedder... Hvad den hedder? Jeg tror, det kommer til at gå galt med mig her. Det Under Eye Genius. Jeg putter den under øjet også nu. Jeg tror, måske den ikke lige... Det er bare lige for at sige, jeg har ikke optur over sådan, at den gør mig pænere. Jeg har simpelthen optur over sådan, hvordan den kan blende ind. Altså, det er sådan på nørdeniveau. Altså, fordi så har man ikke så meget poser under øjnene. Jamen, jeg kan ikke klare, når der er noget, der glimter i ansigtet. Kender du det? Jeg kan ikke klare, når man kan se, at man har make-up på. Det får jeg angst over. Altså, ikke rigtig. Også på andres vegne, eller hvad? Hvis du ser andre, lidt. Så skal du nok ikke glæde dig til, at du får en teenager, siger bare. Lidt. Det får jeg lidt pres over. Der får jeg lidt sådan menneskepres over, hvorfor man... Så vi må godt have make-up på, men man skal bare ikke kunne se, hvad det er på. Ja. Er det dobbeltmoralsk? Jeg kan altså godt se, at du har make-up på lige nu. Jeg bare sige, jamen, prøv at se også. Det gør du skal godt se den her. Du skal Men det er jo bare dig. Det er dit lys. Det er jo bare dig. Nej, så er det også noget. Det er også noget andet. Okay, jeg er heller ikke færdig. Du må ikke kigge på det endnu. Nej. Men tager du nogle gange sådan make-up på sådan en aften derhjemme? Aldrig. Altså aldrig. Det kunne jeg måske godt finde på. Når vi så skulle holde dameaften. Jeg tager make-up på, når jeg sådan skal ud og spise. Jeg tror også, okay, jeg er skuespiller, så jeg synes, det er ret sjovt sådan at lave hver ting til en occasion. Altså sådan, okay, hvad er det her for en energi? Og så gå med den energi. Så for eksempel, hvis jeg skal til en premiere, så vil jeg ikke sådan... Jeg kan godt lide at dress up og ligesom sådan dress the part, kan man vel sige, ikke? Altså, men jeg... Gør lidt ud af det. Ja, gør lidt umage og lige op den. Men de fleste dage, så afleverer jeg jo børn i skole og laver et eller andet praktisk og rydder op og sender en mail og et eller andet. Og altså, når jeg går på arbejde, så er det jo helt af helvedes til. Så er det jo, så vågner man jo og tager et bad, og så går man med vådt hår under en kasket ind og sætter sig i en stol, og så bliver man gjort på og tager nogle andres tøj på. Altså, du kan jo faktisk bo i det samme tøj når du er på arbejde. Uge. Ja. Man er virkelig slar. Altså, der er man... Men når man skal ud, og når man skal hygge sig og være ud, sådan, så, men er det så som en form for... Det er jo ikke en form for udklædning, så gør du det så ikke også, fordi du synes, at så føler du dig lidt mere lækker, eller hvad? Sådan lige, eller... Ikke fordi du ikke er lækker uden, men... Jeg tror måske, jeg fremhæver det, som jeg synes er flot. For eksempel, så har jeg også lært den her. Jeg har aldrig gået med sådan her før. Men det er sådan en lidt brun en, og der har jeg lært... Det er en puder? Af den gode Anne. Er det en solskins? Det er en lidt brunlig rouge, kan man sige. At man skal lægge den på som et trætal. Nu gør jeg det sikkert forkert. Det har jeg også lært af. Vi har det samme make-up sidst. Ja. Sådan her. Stavn, så er det en god Anne. Ja. Sådan her. Bum, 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 bum.
Jeg tror vel, jeg gør det for mig selv. Når jeg gør det med kindbenet, så tretallet, det er sådan fra panden, og så ind på kindbenet, ind mod næsen, og så igen ud og ned på kæben. Ved du, hvad det også er? Nu kommer jeg i tanke om det. Når jeg gør sådan her, så er det jo også noget med ens farver. Man har jo nogle naturlige farver i ansigtet. Og min yndlings til den lige i øjeblikket er den her nye læbestift, som jeg har fundet. Som er næsten den samme farve som mine læber. Ja, mat. Og den er også pæn. Jeg prøver lige den her også. Jeg prøver alt dit make-up, hvor er det spændende. Sådan her. Og den er faktisk fuldstændig samme farve som mine læber. Okay, den er pæn. Den er meget, meget, meget flot. Så nu vil jeg sige, den er også meget... Det er sjovt, den er altså også lidt 90'er orange. Jamen, det er... Altså, måske er den bare lige lidt... Men det kommer også med håret. Altså, se lige, jeg har jo sådan noget rødt kort. Ja, det... Jeg ligner jo Kevin fra... Jeg elsker det. Home Alones mor. Det skal jeg også have i gang. Jeg skal også have rødt hår. Jeg skal bestemme så kort rødt, ligesom dig. Det skal du have. Den er det er flot. Nu, jeg går aldrig med mascara. Det er simpelthen for meget arbejde. Ja. Jeg vil rigtig gerne være typen, der gjorde det. Men altså, det er jo igen det. Meditere og do your thing, og så falde på plads i den, du er. Så er der jo også en men du sagde også, at du bliver påvirket af andre menneskers udseende. Ja, på en god måde. Ja, på en inspiration. Ja. Så hvornår er du sidst blevet inspireret af nogle andres udseende, for eksempel? Altså, vi filmer for eksempel med... Vi filmer med en, som er sådan en ret sej pige. Og når jeg ser... Vi må ikke sige, hvem. Nå, men altså, det er bare, fordi hun har sådan en sej attitude på en eller anden måde. Og når jeg ser hende, så er jeg sådan... hun er ret... Så kan jeg godt finde på at være sådan... skulle jeg også tage mascara, eyeliner på og sådan noget. Men det er jo igen, det er jo hendes energi, og hun er sådan rockstar-agtig på en eller anden måde. Og lige meget, hvor meget jeg prøver, så tror jeg ikke, jeg kan. Men du skal måske til en rolle. Men det er jo meget, det er jo meget fint, det der med at man kan jo godt samle noget op med noget, man synes, der er lækkert. Ja. Ja, jeg tror også bare... Jeg fejler ikke noget på min mund. Må jeg godt prøve din læbestift? Ja, det må du gerne. Vildt nok, så sad jeg det må du faktisk ikke. Nej. Jeg havde engang rigtig meget make-up på til sådan Bodil uddeling. Og der synes jeg bare, det var vildt sjovt at få lagt virkelig voldsomt make-up. Ej, den er også pæn til dig, hva'? Ja, den er virkelig pæn. Og når jeg kigger på de der billeder nu, så... Den har ikke noget nummer. Jo, den har. Står ikke den anden ende. En Chanel. Klassisk. Det nummer... Vi kan lige så godt sige, hvem der. Må vi godt afsløre, hvad det er? Fordi det er jo... Nu vil alle vide, hvad det er. Fordi vi ser så godt ud. Nummer 62. Nummer 62. Den er pæn. Den er lidt anderledes. Jo, den er også anderledes på mine læber end på din. Den er flot. Fordi det er en... man har lipstift på, men man har alligevel ikke så meget lipstift på. Nej, men vi kunne også godt lige dotten, har jeg lært os, det hedder. Det kan du lige få en serviet her. Ja, så bliver det endnu bedre. Ja, præcis. Ja. Amanda, det har virkelig været totalt spændende og hyggeligt, og jeg vil faktisk prøve at tage 3 uger nu uden gluten. Ja. Okay, spændende. Fordi jeg skal prøve at se, om jeg kan se forskel. Og om jeg kan mærke forskel i min energi. Det vil jeg gerne gøre. Kan jeg mærke. Det synes jeg også. Så prøv lige at tage sukker med, når du er i gang. Ja. Jeg skal nok lave jeg kan alternativ. Men jeg kan godt tage sukker med. Det er mere med, at man møder sukker hele tiden i sådan... Ikke fordi jeg spiser meget ketchup, men det er jo bare i sindssygt mange ting. Ja. Altså fordi der er så frygtelig meget forarbejdet med, selvom jeg prøver at holde mig fra det. Jamen det er der. Inden vi slutter, Amanda, så vil jeg gerne bede dig om en ting. Og det er, at du skal kigge dig selv i spejlet. Ja. Og så skal du se på dig selv. Og så skal du kigge dig selv, se dig selv i øjnene. Hvad vil du så gerne sige til dig selv? Så vil jeg gerne sige, sisters, not twins. I forhold til måske den utrolige forskel, der kan være på ens højre og venstre side af ens ansigt. Kender du det? Tænker du meget over det? Hvordan? Nej, når jeg sidder og kigger lige nu, så er der helt klart sådan en rigtig glad side. Og så er der en side, der slapper lidt mere af.
Hvorfor en side kan du bedst lide? De skal være der begge to. Det er meget vigtigt. Men ja, det tror jeg vil måske også sige til mit yngre selv. Altså, hvad kan jeg sige? Jeg elsker dig. Det synes jeg er virkelig godt at sige. Ja. Det har jeg besluttet mig for at øve mig i at sige også til mig selv. Ja, det skal man huske at sige. Man må godt huske at sige det højt. Det er allersværest til en selv, ikke? Jo. Jeg er selv sådan lidt kajmert over at sige det til mig selv. Det er fordi, jeg tror, må jeg sige noget? Den sidste ting. Jeg tror, jeg forbinder det med, at det er sådan noget... Det må man ikke sige til sig selv, fordi så synes man for højt om sig selv, så synes eller man er noget. Så synes man er noget. Men det er jo faktisk virkelig, virkelig forkert, fordi man kan også give, når man lærer at give det til sig selv. Så det er vigtigt. Det er vigtigt, og man skal passe på sig selv, synes jeg, som man passer på sit eget barn. Ja. Det bliver man faktisk nødt til. Og dem siger man, jeg elsker dig til rigtig tit. Ja, lige præcis. Men jeg synes også, det ville være fedt, hvis mine børn ligesom opdagede, at jeg var sådan en, der stod foran spejlet hver dag og bare sagde, jeg elsker dig, Andrea. Fordi så håber jeg, at de på en eller anden dag, når de selv står foran spejlet, også og tør at sige det til sig selv. Altså det handler om en eller anden, der accepterer sig selv. Og være glad for sig selv, og den man er. At det er godt, hvis ens børn også er det. Jeg begynder at sige det højt. Jeg siger det faktisk lidt indeni, når jeg putter knæ på og sådan noget. Sådan, ej, hvor det går godt. Hold da kæft. Se det med lårene. Se lige et ansigt. Hvad? Det er da godt skruet på. Ja, det er dejligt. Men jeg siger det højt. Det er godt. Så jeg siger det så højt i badet til hele min krop. Ja. Men det er, fordi jeg har sådan en utrolig fantastisk krop. Ja, det har du virkelig. Ja, men det har jeg. Helt vildt. Ja. Og når jeg siger det, så er det fordi, altså, og så sidder vi igen og smiler sådan lidt. Nej, må man sige det? Nej, men det må man gerne. Det må man faktisk gerne. Ja. Altså, hvad min krop ikke har gået igennem. Ja. Og klare den. Ja. Og stå op og er her og bærer mig og bare... Det er faktisk helt fantastisk. Ja. Så jeg er meget, meget stolt af min krop og meget glad for den. Ja. Så jeg klapper den og ærer den i badet hver dag og synes, den er meget dygtig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har brug for at skille det ad nogle gange og sige, der er mig, og så er der min krop. Men så taler jeg til min krop. Og så bliver det alting bedre. Det tror jeg da er helt... Det er fordi min naturligt. Ligesom... Altså, du er jo ikke din krop. Jamen, jeg kommer faktisk til ikke altid at have så meget omsorg. Jeg har ikke altid haft så meget omsorg for mig selv. Nå, kun for kroppen? Nej. Jeg har da bare pisket den helt vildt, og krævet virkelig meget af den, og forventet enormt meget af den, og altså ligesom bare taget den totalt for givet. Og da jeg så var syg, og den bare kæmpede helt vildt, og havde brug for hjælp, så kunne jeg jo bare fortsætte med at være super og sige, ej, det er også for dårlige ting, så du kan give mig selv skyld for, at jeg var blevet syg eller noget. Men den havde jo allerede kæmpet om, så jeg bare sådan virkelig roser min krop, og ærer den, og passer på den, og krammer den, og putter den under et tæppe nogle gange, og siger, nu skal du hvile. Ligesom jeg siger til mine børn. Var det godt? Ja. Det... Men det er underligt, at jeg ligesom har blivet nødt til at skille det ad, så går jeg sådan her, så går jeg om foran mig selv, og så siger jeg det. Eller i spejlet. Nej. Eller til mig selv. Vi siger det mere højt. Det må være vinterens selvkærlighed. Det er godt. Besked. Nu skal jeg på det. Hente børn. Ja. Nu må jeg hellere bunde det her, så jeg lugter lidt af alkohol. Tak fordi du ville være med, Amanda. Tak fordi jeg måtte. Jeg elsker dig. Ej, hvor sød. Tak. Jeg elsker dig. Det var godt. Tak fordi du lyttede med. Hvis du gerne vil se podcasten, så har vi filmet samtalen, og den kan du se på YouTube og Spotify, hvis du søger på I Spejlet med.